Det vi skal undersøge i dag, det er, hvem kører bedst bil? Er det mænd, eller er det kvinder? Nu har jeg jo været på undersøgelser for at finde ud af, om det er mænd eller det er kvinder, der kører bedst bil. Og faktisk har jeg været så meget på undersøgelse. Det er mænd, der er mest involveret i trafikulykker. Ja, det skulle man jo ikke tro. Det viser den nyeste undersøgelse inden for forsikringsinstitutter. Nu har jeg været ude at finde to vilkårlige personer, som skal svare på nogle spørgsmål, som jeg har udarbejdet. Så det glæder vi os til at høre. Velkommen til mit studie. I dag har vi Rikke på besøg. Velkommen til dig, Rikke. Tak skal du have. I dag der skal det jo handle om, mænd eller kvinder kører bedst bil. Så hvad synes du, Rikke? Det er helt klart kvinder, der kører bedst bil. Må jeg høre, hvorfor du synes det? Jeg har bare mere styr på det. Og mænd har en tendens til at have foden lidt for meget på speed og lidt for meget benzin i blodet. Har du selv erfaring med køre? Har du selv kørekort? Det har jeg. Og hvor længe har du haft det? Det har jeg haft siden jeg var 20. Og hvor gammel er du nu? 32. Okay, så du har masser af erfaring. Masser. Har du selv været involveret i et uheld eller skader eller noget på egen bil? Nej, det har jeg faktisk ikke. Hvordan kan det være, at du synes, at kvinder kører bedst bil? Bedre til at multitaske og kan holde styr på vejen. Der er ikke så meget fart på. Ja, jamen fantastisk. Jamen jeg siger tusind tak til dig, Rikke. Selv tak. Og velkommen til dig, Henrik. Tusind tak. Hvem du synes, der kører bedst bil, om det er mænd eller kvinder? Det er jo helt sikkert mænd. Så dit svar, det er mænd? Ja, det er mænd. 100% mænd. Må jeg høre, hvorfor du synes det? Mænd har en tendens til at kunne skære udenom alle de ulykker, der er ude på vejen. Hvor kvinder de kommer tit til lige at få en dør af eller noget. Så du mener faktisk, at kvinder er mere involveret i skader og så videre? Er der nogensinde en mand, der har bakket op i dig? Nej. Har du selv nogen erfaring sådan med kørsel og kørekort? Altså, hvornår fik du selv kørekort? Jeg fik kørekort, da jeg var 18 år gammel. Ja. Og bestod du både teori og kørsel første gang? Ja, det gjorde jeg. Også til lastbil. Også til lastbil? Også til lastbil. Fantastisk. Så du har meget erfaring med kørsel? Det har jeg. Har du selv været involveret i uheld eller skader eller noget? Jeg har det meget en hæk ned i tilfælde af, at jeg troede, det var en resteplads. Okay. Mangler du dine briller? Lidt under indflydelse af alkohol. Okay, så på den måde. Men har du så stadigvæk et kørekort? Jamen, nu er det jo ikke kortet, der kører. Kører du stadig bil nu her så? Til daglig? Ja, sådan til at få arbejde og lige brusen. Okay, okay. Men ved du hvad, jeg vil gerne sige tusind tak til dig, Henrik. Selv tak. Tak fordi du måtte komme. Ja, det var så lidt. Ja, så ud fra dagens gæster og mine undersøgelser, så kan vi konkludere, at det er kvinder, som kører bedst bil.